Nå, sådan er det. Ja. Så, men du har også, altså det, nu ved jeg jo tilfældigvis, at det nye, hvad hedder det? Mirror's Edge, hvad hedder den? Ja, mere sæt, ja. Ja, den nye kom ud, der fik du faktisk Steam-nøgler, nogle eller... Steam-nøgler. Nej, ikke Steam-nøgler, Origins-nøgler. Ja, lige præcis. Det var det, vi mente. Ja, det Hvordan var... fik du dem? De sendte mig bare nogen, jeg ved ikke engang hvorfor. Jeg fik bare en besked fra EA. Hey, vi ved, at du er en YouTuber, at du har subscriber. Her er nogen for at ligesom sælge flere spil til jer. Er det noget, du har oplevet før? Ja, af og til. Jeg havde også... Det var så ikke Steam-nøgler, det var... hvad fanden var det igen? Det var Indiebox. Ja. Der var også nogen, der kontaktede mig, og vidste ikke, hvad det var. Og jeg vil nok sige, at det er ligesom den værste... Ja, hvad hedder det? Aftale, jeg har prøvet at lave med nogen før. Ja. Fordi at originalt, så var det, at mine subscriber, de ville få Skal sådan vi en se. kode til at bruge Indiebox, og få det billigere og så videre. Som jeg synes var virkelig cool, så efter jeg havde læst det, så tænkte jeg, jamen, det gider jeg da gerne, fordi jeg synes, mine subscribere, de skal have en fordel. Yes. Og så fik jeg besked på, at de nøgler der, de gælder alligevel ikke, så det blev droppet, og så tænkte jeg, jeg kan ikke rigtig gå tilbage nu. Nu havde jeg ligesom sagt ja, så fortsætter jeg med Så dem. det fortrød Og du lidt. ja, det fortrød jeg faktisk meget. Jeg fik faktisk heller ikke noget for at gøre det alligevel. Nej. Så ja. Det Så vil jeg det. sige, det var jeg meget utilfreds med, fordi at jeg følte virkelig, at jeg gjorde det for at hjælpe mine subscribers, og sådan, så var det alligevel ikke noget værd i mine øjne. Så Nej. jeg har ikke selv prøvet det der Indiebox, fordi at jeg ved ikke, hvis personen eller dem i firmaet, de ikke engang Ham. gider hjælpe mine Det er kun en subscribers. person, sådan set. Ja, jeg ved det ikke. Jeg har ikke tænkt så meget på det. Ja, lige meget. Det var sådan det. Nej, hvor bliver det pænt. Ja, det kan vi godt sige. Værsgo. Jeg tror ikke, der er nok. 13. Ej, det er ikke nok. Jeg ved det godt. Undskyld. No! Det kan være, vi skal... Øjeblik. Kan vi snyde? Nej, vi snyder ikke. Er du frisk på et lille besøg? Det kommer an på, hvem det er. Det er min lillebror. Okay. Er du frisk på en lille rejse? Ja, okay. Okay, du har jo din jetpack, så det går rimelig hurtigt. Hvis du bare flyver op, og så følger efter mig. Jeg er jo ikke lige så hurtig. Det burde du være. Jeg kan høre hun i baggrunden. Jeg ved ikke lige, hvad sker. Vi skal den vej. 491 meter den vej. God. Og husk at bruge Ja. din glider. Og hvis du føler, at du kommer lidt lavt ned, så hopper du bare lige et par gange, så flyver du opad igen. Det er så fedt. Jeg ved ikke, han har ikke været herinde her på det sidste, så jeg ved ikke, om han har det, vi skal bruge. Hey, vi kan altid håbe. Han har vist alt det her, så vi må gerne vise det. Sådan. Oh shit, vi styrer op. Det er hans hus. Det er min lillebrors hus der. Nice. Prøv de her bær for resten. Ja. Bare højre klik på den. Du skal ikke stå ovenpå dem. Men bare højre klik på dem med en tom hånd. Ja. Bare tag alle sammen. Okay. Og så prøv at spise dem. Nah, nice. Det er XP. Ja. Han har her. Ja. Hej lillebror, vi låner lige alt det her. Må jeg gerne. Jeg skal nok lave noget nyt til ham på et eller andet tidspunkt. Så 13 mere. Er det nok så? Hvis det gør dig glad. Det håber jeg. Men du må godt kigge lidt her, hvis du har lyst. Han har blandt andet bygget den her over. Den ved jeg, han er rigtig glad for. Det er hans togbane. Nice. Det er faktisk, det hedder Railcraft, det er et damplokomotiv, han har der. Og ideen er, at du kan køre, du kan, ja, som du kan se, man kan gøre alverdens med det. Og så kan man blande, planen er, at han skal sende det hen til en mine, eller sådan et eller andet. Okay. Og så ved jeg ikke Det lige, hvordan. lyder nice. Ja, det er bare indviklet. Meget, Det meget.
Det tror jeg også gerne på. Fordi det, han blandt andet har skulle lave, det er, han har skulle lave den her ovn herovre. Mm. Bare for at give et eksempel. Den her cook-oven, der skal du lave noget specielt brændstof. Og der får du så det der creosote oil. Ja. Når man laver det, og den skal så tømmes for creosote. Og så det der creosote oil skal du så bruge til at lave nogle klader og... Ja, men altså... Det er indviklet, men når det fungerer, så fungerer det. Hyggeligt. Så, nå, vi må hellere komme tilbage igen. Vi er hjem, det er den vej. Ba-da-ba-da. Ja, jeg går bare efter døden i hovedet. Nå, det er fint. Åh, ja. Åh, du tog du allerede langt foran. Jeg kommer efter dig! Jeg kom først. Okay. Jeg teleporterede mig så også bare lige. Det siger vi så ikke til nogen. Det står bare. Nå, et andet spørgsmål. Ja. Jeg faktisk, nu bliver jeg nødt til at stille det. Det er meget alvorligt. Din top 5 spil? Lad mig lige tænke. Jeg vil sige, at min top 5, det vil være... 5. plads vil nok være Far Cry 3. Ja. Du har ikke nok, vel? Hvad? Du har ikke nok. Nej, det har jeg ikke. Jamen... I'm sorry! Never, here I come again. Nå, Far Cry 3. Ja, Far Cry 3. Jeg kan godt lide historien, jeg kan godt lide skurken. Ja, han er awesome. Ja, men jeg kan godt lide, at skurken egentlig er lavet af skuespilleren selv. Det var ikke noget, de havde planer om og det hele. Nej. Det var, jeg synes, det fedeste det hele, det er bare kommet på den måde. Det er bare kommet meget. Ja, og så vil jeg sige, 4. pladsen er nok det nye Hitman-spil. Ja, det har du faktisk, det har du lavet videoer med, jeg ved. Mm, ja, men jeg er en Hitman-fan, så det er nok det, der påvirker min mening meget. Ja. Og jeg vil sige, 3. plads er nok Undertale for mig, på grund af historien og fede figurer. Ja, det, altså Undertale, det er historien, der bærer den, altså. Ja. Men det vil sige, at du har gennemført det? Ja, ja. Flere og hvad, begge eller alle versioner af det? Nej, jeg kun... Jeg kan virkelig ikke finde ud af at slagte og være ond og alt det, føler jeg. Jeg føler altid, at det er helt forkert, når jeg dræber monsteren og alt det. De er så søde ved en. Ja, og jeg har virkelig ikke den personlighed, der kan gøre det der. Nej, heller ikke de onde. Altså, de onde, men dem der sådan... Ja, dem der bare spawner frem, de kan bare dø. Ja. Men jeg plejer at spille så god som overhovedet muligt, fordi at det er, hvad jeg bedst kan lide. Ja. Så du har gennemført den 100% sød? Så ja, 100% sød og 100% neutral. Okay. Og neutral, hvordan... Nej, ja, det er jo første gang. Det, der skulle man egentlig ikke gøre så meget, så var man bare neutral. Det vil sige, man slår lidt ihjel, og man prøver at være flink ved nogle af dem. Du er egentlig ikke ond, men du er egentlig heller ikke god. Nej, okay. Og anden plads vil jeg sige er Mass Effect 2. Jeg kan godt lide historien der. Jeg synes det er ligesom den bedste ud af de tre der er i den serie. Ja. Mass Effect-serien. Og første plads vil jeg nok sige The Witcher 3, fordi at igen historien synes jeg er rigtig god. Jeg kan godt lide rollespil meget. Rigtig meget. Det er også fedt. Det er svært The Witcher. Ja, men jeg synes bare at selve hvad hedder det? Sidemissionerne, de er nogle gange de er mere historie end mange andre AAA-spil, man ser. Ja. Jeg tror ikke at være her mere. Jeg vil hjem nu. Farvel. men der var kæmpe edderkopper og Wisp, der prøvede at angribe mig, og Pigments, der stadigvæk ikke kan lide mig, og hvor mange mere kvart skal du bruge? Så det du siger, det er, at du har nok sten, ikke? Nej, jeg har kun 3. jeg bliver nødt til at have noget rustning på det. Jeg skal have noget rustning til mig selv. Det er en ting, jeg aldrig har lavet til mig selv. Det er noget ordentligt rustning. Det kan også være, at jeg bare prøve at begynde at grave en tunnel. Og se, hvad der sker. Det var salpeter. Hvad skal jeg bruge salpeter til, helt ærligt? Det er godt nok grimt tårn, det her. Ja. Der var en pigman. Nej, der er krop! Skrid! Der er et eller andet skud efter mig. Der var en ghast. Kom så, kom nu. Jeg kan tage dig. Jeg krydser fingre. Ja, jeg skal nok.
Jeg tror ikke, den kan vinde over mig, eller bare sige det sådan. Ej! Jeg tager skade nu. Den kan godt vinde over mig, jeg smutter. Jeg gider ikke slå smut græs, jeg hader det her. Etteren. Top 1 spil. Hvad med du? Min første plads, det var The Witcher 3. Det er rigtigt. Undskyld. Ja. Men har Mass Effect-serien, har du gennemført alle? Ja. Har du så gennemført med, altså fra, sådan med samme figurer, så at sige, fra etteren af? Ja. Okay. Og hvad synes du om den idé med, at man kunne gøre det? Jeg synes, det er en fed idé. Mm. Men jeg synes så, at træen, den ligesom slutning, den ødelagde lidt den der følelse, at du havde gjort noget. Det skal vi ikke diskutere, for der tror jeg, alle er enige om, at... Fuck slutningen. At sådan slutter man ikke et spil. Nej, men jeg har hørt, at ham, der rigtig var forfatteren for Mass Effect 1 og 2, han havde en helt anden slutning til, hvor man faktisk fik opfyldt de der mål, som man gerne ville have. Ja. Men han stoppede jo, inden at de rigtig var kommet i gang med Mass Effect 3. Fordi jeg mener, hvis han var utilfreds over for EA's metoder at håndtere forretning på. Ja, men de har lidt travlt nogle gange. Det må man sige. Med at komme af med ting, eller med at... En Battlefield 4. Blandt andet. Ja, men det... Er det noget, du synes... Altså, hvad synes du om... Altså, du har sikkert spillet mange spil. Ja, det har jeg. Hvordan synes du sådan har... Og læg, jeg skal lige... Jeg tænkte, det var et mærkeligt spørgsmål. Ja, undskyld. Du skal ikke skyde efter mig! Okay. Skyd din gast. Han gast efter mig. Jeg håber, jeg har nok blocks nu. Hvor mange skal du bruge? Så mange, som du kan få. Hvor mange skal du bruge? 100. Det mener du ikke vel? bare en stak, det kan jeg leve med. Jeg har 9 kors til 9 blocks til her indtil videre. Jeg er veldig tør for mad, min health er ved at være lav, og jeg gider ikke være mere. Ej, hvor jeg hader det her allerede. Jeg har beskidt en umulig opgave. Ja, men det, jeg skulle bare have forberedt mig noget bedre på det her. Jeg håber, at du kan leve med mit firkantede tårn, fordi jeg tror ikke, vi kan komme så langt mere med den her. Det, altså, der er faktisk en mulighed, som du ikke har benyttet dig endnu, som måske kan bruges, hvis det er. Hvad er det? Sådan, at det bliver lidt rundere måske. Men over i, hvis du tager de der carpenters blok, de er over i skuret. Ja. Så kan du for eksempel tage dem, der er skrå, og så sætte dem i siden, og så højreklik på dem med det der netter quartz. Så får den en anden form. Okay. Du kan også se det over på huset faktisk, der hvor alle tingene er. Jeg kigger. Mhm. Hvor mange har vi nu? 11 quartz. Du kan ikke bruge noget andet. Du skal ikke skyde efter mig! Okay. Skrid! Han bliver bare ved med at skyde efter mig. Jeg bliver altså nødt til at smutte, fordi ellers så dræber han mig. Du har det hårdt. Men jeg hader netter. Jeg tror, at jeg siger hver eneste video, hvor jeg er her. Der er på et tidspunkt, hvor jeg ikke hader netter. Det er, når jeg er i... når jeg spiller med på Rynkebo-serveren. Fordi på Rynkebo-serveren, der har vi så meget kontrol over, hvor ting spawner henne, at jeg ikke er bange for at gå i netter. Altså, der er sådan en som Slice og Farman, altså... Vi ved præcis, hvor zombie pigments de spawner henne, og hvordan vi får mest XP ud af dem, og jamen, alt er kontrolleret. Så der er ikke noget at være bange for der. Nu kommer jeg altså tilbage igen, nu gider jeg ikke at være her mere. Okay. Bang.